NEC Danmark er en virksomhed, der laver præfabrikerede inddækningsløsninger til byggeriet i Danmark. Innovative, spændende løsninger, der sikrer hurtige montage ude på pladsen. Vi laver lysninger, vi laver bundstykker, vi laver vægpaneler, vi laver rørskjuler. Vi laver det hele på fiksmål. Du skal ikke skære noget til. Du skal sådan set bare montere det hurtigt ind, hurtigt videre til det næste. Altså NEC Danmark vil jo gerne være med i hele processen, fra start til slut. Så det er sammen med jer, at vi finder ud af, hvad er den rigtige løsning på dit projekt. Hvad er måske den løsning, du ikke havde forestillet dig, at du skulle bruge. Og så følger vi med hele vejen. Så når vi modtager noget materiale, så gennemgår vi det gerne sammen med jer og finder ud af, hvad er det lige, du skal bruge. Altså man kan sige, at NEC Danmark er på en eller anden måde sat lidt i verden for at optimere spillet. Altså vi skal minimere den mængde af spil, der er ude på byggepladsen. Og det gør vi ved, at vi suboptimerer vores egen produktion. Der er masser af registreringer, man slipper for. Der er masser af krav, man skal leve op til i dag, og det er altså bedre at minimere den del af det og lade produktionen her klare den del. Vi er en samvittighedsfuld leverandør, der laver de innovative produkter. Så tag fat i os, så bygger vi fremtiden sammen.